Hej alle sammen, velkommen tilbage til kanalen. Velkommen tilbage til JB's Man United. Jeg er JB, og tradition tro skal vi jo have de her Manchester United news. Vi skal snakke Manchester United, og vi skal dykke ned i et meget, meget interessant, meget interessant interview, som Ben Jacobs har lavet, hvor The United Stand, som vi skal snakke om. Vi skal snakke om Di Marco, vi skal snakke om Balde, Elliot Anderson, Tonali, vi skal snakke om Baleba, Ian Diomande og så videre. Altså alle de gode, store stjerner, som vi skal snakke om. Så jeg håber selvfølgelig, at du vil se videoen til ende. Jeg håber selvfølgelig også, at du vil subscribe, at du vil like, at du vil følge mig på TikTok, på Instagram, her på YouTube. Jeg har et personligt mål om at nå de 1000, så det håber jeg selvfølgelig, I vil være behjælpelige med. Lad os stille og roligt dykke ned i historien. Lad os se, hvad Ben Jacobs har at sige. Altså, det er en af de journalister, jeg virkelig sætter stor pris på. Og The United Stand, altså jeg bruger rigtig meget tid på at se The United Stand. Og de laver noget rigtig godt indhold. Lad os prøve at se her. Så det første, dem der følger mig og kender mig ved, at jeg altid køber Di Marco i FIFA. Der står her, United har scoutet lidt rundt på Federico Di Marco, men der har ikke været noget formelt, altså et skifte, eller at de for eksempel er i fremskredne forhandlinger. Så lige her og nu, der siger Ben Jacobs, at United har et hovedmål, og det er at få en permanent træner, sådan så de også kan forme transferstrategien. Og Di Marco er en af dem, jeg sådan har tænkt over, jamen, han passede jo rigtig godt ind som en wingback i Amorims system. Han passede rigtig godt ind der. Han kunne virkelig komme med noget fremad, og Di Marco virker som en, der også har noget kvalitet i hans indlæg. Kæmpe energibund, kan løbe frem og tilbage, og jeg vil ikke være ked af at få ham til Man United. På ingen måder. Om det så bliver til noget, eller ikke bliver til noget. Jeg har også lidt svært ved at se, at vi skulle gå efter sådan en fyr her, når vi både har... Jeg ved ærligt talt ikke, hvad planen sådan er helt præcis med med Patrick Dorgu. Skal han spille venstre bak? Skal han forblive på den der venstre kant? Eller hvad skal der ske? Og mit kamera driller lidt. Eller om han skal blive på den venstre kant, som man har haft nogle vanvittige stunder med, scoret et vanvittigt mål på. Så det bliver utrolig spændende at følge. Men Di Marco har United åbenbart haft nogle scouts ud at kigge på. Og United, ifølge Ben Jacobs, er de efter en venstre bak, 2 erfarne midtbanespillere og en venstre kant og en angriber. Hvis vi får Champions League, så punger klubben ud, og der står her, at det kan være et rigtig stort transfervindue for os. Så prøv lige at høre her, folkens. En venstre bak, 2 erfarne midtbanespillere, en venstre ving og en angriber. Jeg kunne godt tænke mig at høre jer om i kommentarfeltet. Hvem synes I, der skal være den venstre bak? Hvem synes I, der skal være de 2 midtbanespillere? Hvem skal være venstre ving? Og hvilken angriber tænker I, at vi skal have? Det kunne jeg virkelig godt tænke mig at høre jeres besøg på. Hvem tænker I, vi skal have på den liste? Det kunne virkelig være nice. Det kunne det godt nok. Spændende, og jeg bliver sådan helt...
Jeg bliver sådan helt excited over det her, så en venstre bak, 2 erfarne midtbanespillere, en venstre wing og en angriber til sommer. Jeg kan lige være ser. Jeg kan lige være ser, folkens. Det kan jeg virkelig. Det er nice. Jeg kan lige være ser. Men så håber jeg også, de realiserer det, fordi vi har der for vane. Og lad os prøve at se her. Balde. Der står her. Alejandro Balde er blevet foreslået af Christopher Vivell. Men spilleren vil gerne blive i Barcelona. Der har ikke været nogen diskussioner indtil videre, hverken fra spilleren eller mellem de to klubber. Så Balde, er det ikke noget med, at han er sådan rimelig meget bænkevarmer, tænker jeg, i Barcelona. Det synes jeg ser sådan. Og Balde, vil han være god til Premier League? Vil han ikke være god? Ærligt talt, så har jeg ikke set nok til ham, til at jeg sådan kan vurdere det. I går så jeg, var det omkring 40 millioner pund, man kunne få ham til. Det synes jeg godt nok er meget, men på den anden side, han er rimelig ung. Der er en del år tilbage, eller ikke tilbage, men der er en del år i ham. Så ham og Patrick Dorgu, 2 rutinerede venstre backs igen, hvis man tænker, man skal bruge Dorgu der. Vi har jo også Luke Shaw, rutineret venstre back, som har været, jeg synes personligt, Luke Shaw har været god i år. Han havde lige den der lille blunder mod West Ham, men ellers har han været stabil. Han er jo den spiller, der har været længst i Manchester United af de spillere, vi har. Og for første gang i lang tid har Luke Shaw holdt sig skadesfri. Altså det er godt nok stort at kunne sige, at Luke Shaw er skadesfri. Men Balde så ikke noget konkret på nogen måder. Så står der her noget om Rashford også. Der står, Rashford vil gerne blive i Barcelona, og Barcelona er meget sikre på, at han vil skubbe for en aftale med United for at få et permanent skifte. Barcelona prøver at forhandle om den der pris, men United insisterer, at prisen er rigtig, rigtig god, og at de måske også skal punge ud. De har en tilgang, der hedder tag det eller lad være. United og Rashford er begge enige om, at der ikke er en fremtid på Old Trafford. Så folkens, ingen fremtid for Rashford, så vi kan droppe alt snak om, at vil vi have Rashford tilbage, vil vi ikke have Rashford tilbage, det kan vi droppe alt snak om. Ingen fremtid for Rashford i United. Jeg har sagt det før, jeg siger det igen. Jeg har også den overbevisning om, at det bedste for Rashford, det er, at han bliver i Barcelona for hans ve og vel, for hans karriere, for hans, jeg tænker ikke, han har noget at skulle gøre i United. Det mener jeg virkelig ikke, han har. Jeg tror ikke, vi vil se en glad Rashford. Jeg tror ikke, vi vil se en god Rashford i United. Det tror jeg virkelig ikke, vi vil. Så er der noget vi snakkede om Mané i går. Han er ikke en prioritet for Manchester United i det her øjeblik. Gordon har man snakket om internt. Og hvis Newcastle glipper Champions League, så er et stort salg, så overvejer de et stort salg for at få nogle midler. Så det er jo heller ikke sikkert, at det bliver til noget. Og Gordon, det ved jeg ikke helt. Jeg har sådan lidt, Premier League proven, løber rundt. Hvad kan United bruge ham? Det er jeg ikke så sikker på, at de faktisk kan. Så hvor skulle han spille? Det har jeg lidt svært ved at se, hvor man skulle placere ham. Jan Diomande
Der står her, at 100 millioner euro for Jan Diomande. 100 millioner euro for Jan Diomande. Øh, klubber, inklusive Manchester United, tror, den her pris den falder til 60 eller 70 millioner euro. Jeg så ham mod Wolfsburg, tror jeg det er. Trussel, meget direkte, har et godt skud, har et godt drive, er meget atletisk. Ham her vil jeg ikke være ked af, at vi køber. Igen, når jeg ser sådan en pris der, 100 millioner pund, eller 100 millioner euro er det, det er stadigvæk højt. Altså 60-70 millioner euro, ja, det ser mere naturligt ud, lidt mere normalt ud. Hvad har vi på Elliot Anderson? Vi har Elliot Anderson er stadig en topprioritet for United. Og hans pris kan måske godt komme ned. Det kommer an på, om Nottingham Forest er i liga i næste sæson. Så Nottingham Forest, de har jo fyret Sean Dyche, de har ansat Vitor Pereira. Og så må vi se, jamen hvis Elliot Anderson rykker ned, eller hvis Nottingham Forest rykker ned, så skal han selvfølgelig ikke koste så meget. Så igen, det bliver jo spændende at se, om der kommer noget ud af det. Elliot Anderson til 100 millioner pund, det kommer ikke til at ske. Det er fuldstændig vanvittigt, at vi kommer ud i sådan noget. Hvad har han af stats? Han har 26 optrædener, 1 mål, 2 assists. Der var lige en mere her. Hvad har han ellers? Altså, så han spiller rigtig, rigtig mange minutter. Han har 74 tacklinger, 30 interceptions, 11 blocks, 38 frispark. Positivt, det kun er 4 gule kort. Han har en XG på 2,16, XA på 3,01. 9 skud på mål ind i boksen. 10 skud uden for boksen. Så man kan også se, at han kommer også lidt mere op. Han har scoret et straffesparksmål. Han har scoret 2 frisparksmål. Og han har completed 53 crosses, altså indlæg. Hvad siger vi på Tonali? United er interesseret i Sandro Tonali, men hvis han beslutter sig for at forlade den her sommer, så er et skifte tilbage til Serie A det mest sandsynlige outcome. Så han foretrækker Italy. Men der står her, United er interesseret i ham. Hold da op. Nyt på Baleba, der står her, Balebas pris er ikke endegyldigt endnu. United er ikke bekymret over hans dårlige form den her sæson. Han er meget, meget ung, og de tror, at han kan opnå kvalitet i deres trup. Igen, som sagt, Carlos Baleba, synes jeg, faldt i niveau efter alt det her med, at han skulle til United. Der er han en helt anden mand. Men igen, Premier League proven, men 100 millioner pund. Jeg håber virkelig ikke, vi går efter sådan en pris. Her, sådan lidt atypisk, en vi ikke har snakket så meget om, Hayden Hackney. Det er en Carrick kender, ved jeg. Men det er ikke noget, der sådan foregår internt. Det er ikke en, man har på radaren. Men det er en, der bliver ved med at dukke op. Carrick har snakket om ham. Joshua Zirkzee kommer nok til at forlade klubben den her sommer. Og der står her, der er noget interesse fra Serie A, og så er der også noget interesse fra Galatasaray. Og de vil ikke miste penge på Joshua Zirkzee. Og
Så kigger vi åbenbart også på et ungt stjerneskud fra, er det Bournemouth, det her. Eli Junior Kruopi. Der er ikke nogen tilnærmelser endnu, men det kan være, der kommer et stort skifte til sommer. Ja. Og hvad står der her? Ben Jacobs, der står her, for 2 måneder siden, så var der 8-12 navne, som man diskuterede. Men United har, afgrænset listen til Anderson, Baleba, Wharton og Angelo Stiller og Sandro Tonali. Andre tilbud kan stadigvæk dukke op, men United kommer nok til at købe en her fra den her liste her. Så meget interessant. Så United kigger på Sandro Tonali, Wharton, Elliot Anderson, Sandro og Angelo Stiller, fik vi sagt det. Wharton, Elliot Anderson, Tonali, Stiller og Wharton. 5, de kigger på. Og 4 af dem har Premier League-erfaring. Den sidste spiller i Bundesligaen. Den er godt nok begyndt at varme bænken lidt meget. Sådan som jeg husker det. Godt, folkens. Det var nyhederne, men meget, meget spændende. Lad mig lige prøve at høre lidt om, hvem tænker I vil se? Er Wharton, Elliot Anderson, Tonali, Stiller eller Baleba? Baleba tror jeg ikke. Det var dagens nyheder, meget, meget interessante. Sandro Tonali. Jeg bliver mere og mere hooked på Sandro Tonali, faktisk. Det gør jeg virkelig. Godt, folkens. Tak fordi I kiggede med. Husk at subscribe, hvis du er helt ny. Hvis du er gammel, hvis du er sej, hvis du er legendarisk. På liket. Lad mig høre, hvad I tænker om, hvem United skal købe midtbanespillere. Peace out, folkens. Følg med på kanalen.